Yep. Cool, he's... Six or two. Kan det være lidt skal man ligger også til det. Hvad så? Nej. Yep. Six. Dyson. Upton. Thank you.
Jim. Yep. Six. I said. Fear two. Also. Vier Fall. Halt. Heißt so what do you hier drauf. Sechs
36. Oder 32.
så 42 er det ikke lige pludselig. Seks. Otte. Fjorten. Fire. Order. Ton. Atten. Tyve.
26. Det var en sådan set bestemt til, så det var jo godt lige for den ikke bare. 36. Det var bare lige præcis der, hvor jeg skulle deres til. Så plejer jeg ikke at være så krads med det der. 38. Seksoghalvtreds. Seksoghalvfjerds. Seksoghalvfjerds. Firs. Seks og fire.
96. Et 102. Et un outil. Et un outil. Et 132. Et 102. Thank you.
ikke en af dem. Ned ad bakken, jo. 156. Jeg må godt tage det hår af den. Nu er I selv. 12.
32. Det løber også langt, fordi jeg ramte næsten den anden halv. Ja, det blev nok, men jeg ramte bare ikke. Altså, jeg ramte ikke halv. Ja, det er så godt at sætte.
Hej. Bedst til dem der, så det er fint. Nå for helvede, jeg har sko der. Jeg kan se det. Thank you.
20. Det er godt.
Tak for det.